Danmark på Antares. Der er de andre udgående af kornaløse morfar. Hans Weiler, starten på 47, Torben Frandsen fra Danmark, landing Antares. Vi har en fordel i top 5. Standing top 5. Number 1, Shane Carey. Number 2, Sandra Olsen. Number 3, Sebastian Nunez. Number 4, Kim Christensen. Number 5, Thomas Wessler.